Det er egentlig sådan en lille sød reminder, jeg lavede til mig selv en gang om, altså min far, det er jo Jehova, ikke? Mit navn er Asina, og jeg er 23 år gammel, og så er jeg et Jehovas vidne. Jeg har aldrig nogensinde følt et behov for, at man ikke kan have en masse kærester og gå i seng med dem, som man har lyst. Altså, selvfølgelig siger Bibelen jo, at man ikke skal drikke sig fuld, men det er også den eneste grænse, den sætter for alkohol. Så jeg elsker at tage et glas vin i weekenden og få min øl, når jeg er færdig om fredagen. Jeg føler, jeg bliver forskånet for mange ting egentlig. For eksempel sådan noget med at gå ud i en by og drikke sig fuld, ikke? Og komme hjem klokken 4 om natten og ikke huske, hvordan man er kommet hjem og sådan noget. Altså, det tror jeg slet ikke, jeg ville kunne have.